Robert, er vi færdige med de der diskussioner om, hvem der skal sparke frispark nu? Altså, det er jo tit med fornemmelser, og vi har snakket meget om det, ja, Victor og jeg, omkring frisparkene, og tit er det jo en fornemmelse i kampene, og vi bruger meget tid på at træne det, og ja, det er altid dejligt at se den gå ind, når vi træner det meget, og jeg træner det meget, så det er rigtig rart, at det også lykkes i kampene. Og den her sejr, hvad betyder den for jer? Det betyder rigtig meget. Det var vigtigt at få vist et andet udtryk, end vi har vist den sidste uge, så det var rigtig dejligt at få vist noget helt andet, og en anden optimisme i spillet, så det var rigtig rart. Hvad er det, der lykkes for jer, der, især i anden halvleg måske, hvor I er meget dominerende? Ja, vi er rolige på bolden, spiller med en god energi, tager de rigtige beslutninger, god bevægelse for hinanden, og ja, så arbejder vi hårdt og ligger et godt tryk på dem, så de får ikke rigtig ro til at få fastlagt eller etableret noget spil. Og ja, så har vi bolden, så er vi kloge på bolden og ja, får scoret to mål mere i anden halvleg, så det var rigtig rart. Og for dit eget vedkommende, så nu tre mål i en sæson, der ikke er særlig gammel endnu. Hvad giver det dig? Jamen, det giver selvtillid. Jeg har fået en masse tillid fra klubben og træneren og mine holdkammerater, og det er rigtig, rigtig dejligt at vise, at det også kan lykkes i kampen, så det var rigtig rart, og det giver selvfølgelig en selvtillid og en tro på tingene, at tingene også lykkes i kamp, så det er rigtig positivt, og ja, en god dag. Og det er jo kun første kamp ud af tre, der venter den her uden tur til Island onsdag-torsdag, og så en kamp ind mod OB søndag i Parken. Hvad giver det jer at tage herfra med den her sejr? Jamen, det er rigtig vigtigt. Som sagt, så synes jeg, det vigtigste det var at få vist et helt andet udtryk og en helt anden energi, og få vist noget god fodbold, så det var rigtig dejligt. Og, ja, og selvfølgelig det vigtigste at få sejren, og det gjorde vi. Og vandt komfortabelt 3-0, så det var rigtig rart at tage den med videre nu. Nu slapper vi af i dag og slapper af i morgen, og så ser vi frem mod den næste kamp, som er rigtig vigtig for os. Og, så det bliver godt.